AllRecruit er et landsdækkende rekrutterings- og vikarbureau. Vi leverer til brancher på tværs af hele det danske erhvervsliv, og vi håndterer hele processen fra A til Z. I Danmark er medianlønnen ca. 480.000 per år. En fejlrekruttering koster et sted mellem 75 og 150%. Så for at sætte kroner og øre på, vil det sige et sted mellem 300.000 og 700.000 kroner. Herudover skal man tænke på det øvrige ved at starte en proces forfra. Det kan være ekstra tid til samtaler, reannoncering, oplæringsressourcer og fald i produktiviteten ved en manglende medarbejder. Derfor vil vi gerne hjælpe jer med at finde jeres nye medarbejdere. Vi gør det nemt, vi er nærværende, og vi har gennemsigtighed i vores forretningsgange. Derfor er vores slogan også It's all about people.